lige inden for BF Lifestyle her. Den 17. december, der kommer jeg altså til Aalborg Storcenter. Jeg kommer til at stå til rådighed til autografer, billeder, og så kommer jeg til at sælge en masse merchandise. Det sker fra kl. 12 til kl. 16, så jeg håber, vi ses. Så derfor vil jeg bevise dig for alle de søvnløse nætter. Så skete det, guys and girls. Jeg blev syg, og det tror jeg rent faktisk, jeg er, fordi at jeg har sgu presset mig selv lige lidt for meget her i december måned. Vi daily uploader, og det er sygt hårdt. Vi har en snak om det i nogle blogs tidligere i den her måned her, at jeg synes, det er rigtig, rigtig hårdt, men til gengæld så elsker jeg det også. Men jeg kan mærke, at min krop den begynder at sige fra nu, så jeg overvejer, som vi har snakket om tidligere, altså at uploade til og med den 25. sådan til I får min juleaften med. Og så overvejer jeg simpelthen lige at tage et break imellem jul og nytår. For lige at bruge tid på familien, eller sammen med familien. Og så lige få koblet af, fordi at jeg kan mærke, at min krop den er på overarbejde lige nu. Man skal lytte til kroppen. Det har jeg lært en gang før, hvor at jeg gik ned med stress. Så det er virkelig, virkelig vigtigt at lytte til de her tegn, som kroppen den altså giver dig. Vi skal over hen på Peugeot 206'eren i dag. Den er blevet sænket. Den har fået de nye fælge på. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se den. Jeg glæder mig sindssygt meget til at dele med jer. Høre jeres meninger omkring den bil her. Og så har jeg faktisk lige fået et opkald fra Argos Leasing. Victoria har ringet til mig og sagt, at de har en køber til min Super Ligera. Og er det en uge siden, jeg var derovre, hvor jeg drøftede, at jeg overvejede at sælge Super Ligeraen for at komme ind i Aventador. Og den hvide Lamborghini, da den var til salg, der stod den til salg i halvandet år. Jeg havde ikke lige regnet med, at det gik så stærkt. Det må jeg ærligt indrømme. Altså, maks 2 uger siden, og så har de allerede en køber til min Super Ligera, som er en specialudgave, som, ja, det er altså ikke en billig bil. Så jeg har lige lidt tanker, jeg skal gøre op med mig selv. Den gør lidt ondt, når den kommer så tæt på. På den anden side, så siger de til mig, at Brian, hvis du sælger den her Super Ligera nu, så kan du hoppe direkte over i en Aventador, som I ved er drømmen. Så jeg har virkelig, virkelig nogle tanker, jeg lige skal gøre op med mig selv. Vi har lige kigget over forbi Tistrup Autoservice, og jeg har en lille julekur med til Søren, for ligesom at sige tusind tak for et godt samarbejde her i 2022. Det er noget, jeg gør hver år, for ligesom at sige ja, tak for et godt samarbejde. Lad os gå ind og aflevere den til Søren. Den er ret fin. Lad os håbe, han bliver glad for den. Det gjorde vi også sidste år, så jeg tænkte, du skal også have en i år. Nå, ja, men... Så jeg håber, der er lidt vin og lidt ja, chokolade og... Ja, hvad var det der? Ja. Der var noget... Snaps, ja. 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 Det kan være, at det snart er et endt kapitel med Super Ligera. Og det gør lidt ondt, må jeg nok indrømme, vi har snakket om det så mange gange før. Men når jeg har en bil, så danner jeg altså virkelig et... Jeg danner nogle følelser, jeg danner et bånd til de biler, jeg har. Og Super Ligeraen har virkelig været en kæmpe drøm for mig at komme i den her type Lamborghini. Den hvide Lamborghini var ikke rigtig mig, det var en Spider, det var en almindelig Gallardo. Det var en super fed bil, men alligevel, jeg har aldrig rigtig været til cabrioleter. Så for mig at gøre, var det så stort at komme i Super Ligeraen, fordi det jo altså er en rigtig superbil, en rigtig sportsvogn. Og det er jo også en coupé med den rigtige hækspoil, de rigtige carbon specs. Og det var en kæmpe drøm, der gik i opfyldelse for mig, dengang jeg fik Lamborghini Super Ligeraen. Eller købte den. Jeg har jo ikke fået den. Men jeg har så mange minder i den bil her. Folk, jeg har haft med at køre. Følger, jeg har haft med at køre. Familiemedlemmer. Ture, jeg har haft. Squatball rally. Så videre og så videre. Der er så mange fantastiske minder i den bil her. Og vi har jo fået sat vores helt særlige præg på lige netop den bil her også. Og det er måske på tide at sige farvel til den. Og det her, det er faktisk ærligt en bil, jeg havde tænkt på, jeg skulle have beholdt i min bilsamling resten af mit liv. Igen, fordi den er så unik, som den er. Super Ligeraen, specielt lavet fælge, de eneste, der findes i verden. Carbon Pack 3. Alle andre Super Ligeraer, jeg har set, har været en mindre carbon pack. Vi har carbon dørsider, vi har fået specielt lavet rattet. Vi har skålsæderne i carbon. Vi har H-sælerne, som jeg faktisk ikke rigtig har set andre Super Ligeraer her. Det er altså ekstra udstyr for Lamborghini, og den er så altså født eller sådan her. Den er kommet fra fabrikken med det her. Der er så mange fede specs ved min Super Ligera, men jeg kan hoppe i en Aventador nu. Hvis jeg siger ja til det tilbud, jeg har fået,
om at sælge den. Jeg vil sige, det er sindssygt hurtigt, at Aros har fundet en køber til den bil her. Jeg troede ærligt, der ville gå lang tid inden, at de ville komme og sige, Brian, vi har en køber til den. Men de har allerede fundet en køber nu. Så er det på tide at sige farvel og hoppe i Aventadoren. Jeg er på udkig efter en Aventador. Åh, ja. Ja. Jeg tror i hvert fald, vi skal nyde at se Super Ligurian her på kanalen. For det kan være, inden længe, at den ikke er med mere. Derudover så vil jeg faktisk bare lige sige tusind tak til Tistrup Autoservice for altid hjælpe kanalen her. BF Lifestyle har haft et fantastisk samarbejde med Tistrup Autoservice. Og Søren, han har troet på den her kanal her lige siden jeg startede. Og til dig, Søren, vil jeg bare sige tusind tak. Det betyder så meget, at der er nogen, som støtter op om det, man laver. Og Tistrup Autoservice, uden dem her på kanalen, så havde BF Lifestyle ikke været, hvor de er i dag. Så tusind tak til Tistrup Autoservice. Og hvis der er nogen, der har en almindelig bil eller en specialbil eller whatever, så vil jeg virkelig anbefale folk at bruge Tistrup Autoservice, for det er virkelig det bedste sted i Danmark og få lavet sin bil. Vi kan bare køre ned, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Vi står altså og skal lige til at sænke Peugeot 206'eren, og Søren, han har haft sin gode mekaniker til at få den skudt i kælderen. Yes. Vi havde sidste gang, der blev lige lidt for lav bagi. Ja, det måtte vi lige efterjustere. Det. Ja. Det vil, vi fundet en rigtig fin højde til. Ja, jeg er lidt spændt på at se. Så skal vi prøve at få hende ned. Se hvordan hun ligger. Og de nye fælge er altså også kommet på bilen. Hvilket jeg tror gør rigtig, rigtig meget ved udseendet på den. Eller fælge gør altid rigtig meget. Sådan. Den har i hvert fald bestået skudtesten. Jeg tror, ja, det har den. Jeg kan ikke få foden ind. Så det er godkendt. Yes. Den var lige... Der er ikke så meget. Ja. Det er helt perfekt, men det er sådan set, det er jo sådan lige tilpas det her. Se at man kan køre med det også. Den sætter sig lidt mere, ja. Når lige kommer ud og kører. Ja, og så er der fronten heromme, når vi lige får en underlæbe eller en anden forkofanger på, som lige gør, at den kommer lidt længere ned, så har vi også en fin højde heromme i hvert fald. Ja, der kommer den til at se skarp ud. Ja, det gør den. Det er faktisk ikke en helt tosset bil, sådan 206'er. Nej, det er faktisk... Det er sådan en rigtig drengerøvsvogn. Det her, dengang de var nyere, der var der jo mange, der havde sådan en, ja. Gejl lidt på. Ja, jeg kan godt huske lige dengang jeg fik kørekort, der var der faktisk rigtig mange, der kørte rundt, ja. i 206'erne. Og bagi, det ser lidt bedre ud end sidst. Helt perfekt. Ja, det er det. Herom der ser det rigtig lækkert ud. Wow. Det er en helt anden bil. Ja, det er. Det er så vildt, hvad en sænkning og et par fælger altså gør ved en bil. Det ligner sådan en rigtig drengerøvsbil nu. Tusind tak, Søren, for endnu en gang at hjælpe kanalen her. Yes. Det er en helt anden bil at se på nu, efter at de nye fælger er kommet på, og bilen er altså blevet sænket. Hold nu op, hvor har det gjort meget. Damn. Og prøv lige at overveje, når vi får en underlæb på, som lige kommer længere ned. Eller vi kan selvfølgelig også have den anden front på, men jeg tror faktisk, jeg hælder mere til en underlæb, for at holde den lidt mere clean. Okay, minus 11. Hvorfor laver den sådan en spejlæg? Jeg ved det sgu ikke. Minus 13. Jeg tror faktisk, det var minus 14 grader i morges. Nu er det minus 11 grader. Det har gjort, at samtlige biler ikke kunne starte. Audi har ikke kunne starte. Corvette'en kunne starte. Vi har givet den lidt kærlighed. Det kender I. I har set de tidligere videoer. Og vi er altså oppe og hente Peugeot 206'eren. Den, jeg er helt forstoppet. Eller forstoppet i næsen. Ja. Altså, jeg mener ikke. Nej. 206'eren, den kunne heller ikke starte. Så vi har lige haft en booster på den for at få den tændt. Og nu går vi altså og venter. Ja, det skal vi. Nu går vi altså og venter på, at den lige tør op. Sådan til, at Lærke, hun kan hoppe over i giveaway-bilen. Og så kører den, det kan jeg ikke, fordi isrammeren ligger hjemme. Jeg kan da heller, så kan jeg ikke køre den. Den skal jo bare lige stå og tør op, ja. Jeg snakker også lige med Søren, og han sagde også, at den tid her i morges, da han stod op og kiggede ud, der vidste han bare, der bliver travlt. Så de har haft rigtig mange biler i dag, som ikke har kunnet starte på grund af kulde, og den kulde her, det er... Jeg tænker, at arbejde faldt. Ja, for fanden. Prøv lige at tjekke det fitment på det der forfæld og dæk. Eller forfæld. Forfæld og dæk. Tjek fitment på forfælden. Den sidder helt ud til skærmene. Det ser vanvittigt godt ud. Og jeg har faktisk lige bestilt noget hjem til Peugeot'en. Jeg ved godt, tidligere i videoen, der gik vi og snakkede om, at vi skulle skifte forkofangeren ud, eller vi skulle have en underlæb på. Jeg har bestilt en underlæb eller en forkofanger. Det får I ikke lige at vide, hvad jeg har bestilt. Det er en overraskelse til jer. Men jeg har altså bestilt noget hjem til fronten, som gør, at den kommer længere ned endnu. Så det skal I glæde jer til. Det bliver super, super nice. Endnu det.
Jeg brugte mit fitnesskort i går. Ej, skal jeg virkelig ud og skrabe is? Story of my life lige for tiden. Og jeg tror rigtig mange af jer, der ser med, I kan relatere til det her. Nej. Ej, var det koldt for fingrene, mand. De fryser. Ej, det tør jeg ikke. Stor psykopat derinde, mand. Man må bare bruge en lighter. Jeg kan ikke mere. Jeg kører i Peugeot 206'eren, og Lærke kører sig i Corvette'en, og jeg vil indrømme, jeg er rigtig, rigtig stolt af Lærke. Hun kører simpelthen skrå og stille og roligt op over de her små hump, som vi møder på vejen. Lærke er ikke vant til at køre i sænkede biler, og da jeg mødte hende, der var hun på ingen måde bilinteresseret, men hun ligger altså og kører en Corvette C6'er nu, og hun gør det til UG. Jeg er mega stolt. Lærke, hun spurgte lige ad, om jeg var stolt af hende, fordi hun har kørt Corvette'en, som hun har. Og når hun ser videoen, så vil hun vide, at det er jeg. Det har jeg faktisk, skat. Det har jeg. Hvad synes du? Jeg synes faktisk, det er nogle mega fede fælge. Ja, ikke også? De passer mega godt til den. Og så er det pænt, at den er kommet så langt. Jeg er spændt på at se din far. Det er så pænt, at den blev tænket ud. Min far, han kigger forbi senere i dag, og det er jo min fars gamle bil, så han får sat chok, når han ser den her. Jeg synes virkelig, at den er blevet fin. Men jeg vil også sige, det der vi kiggede på i går, hvor du spurgte mig om to forskellige ting, hvor du skulle vælge. Ja. Der tror jeg, vi skal gå med det, vi snakkede om. Og jeg har bestilt pænt. Det. Jeg har bestilt. Nå, så er det godt, at de ja, jeg bestilte det i går til den. Det var nemlig en ny forkofanger eller en underlæb, og jeg har bestilt en af delene til bilen. Så det bliver rigtig. Og jeg tror virkelig, det bliver fedt. Jeg tror, det er det rigtige valg. Ja. Den bliver virkelig fed, og det er virkelig for morfar til drengerøv, det her. Men du synes, det er fedt? Hvad er fedt? Altså, du synes, bilen er fed? Ja, den er mega fin. Så bare vent, til den bliver folieret. Der var så meget hate på, at det var en Peugeot 206, og jeg tror, at når vi er færdige med den her, ikke? Så tager de det i sig igen, fordi at helt ærlig, jeg tror faktisk det her, ikke, og det potentielt godt kan blive den fedeste giveaway. Så meget hate var der heller ikke. Det er bare fordi, du er god til at fokusere på de dårlige kunder. Der var også mange, der skrev, det var en fin. Der var mange, men der var også meget hate. Jeg tror, at ærligt, jeg tror faktisk, at når vi er færdige med bilen, så bliver det faktisk den fedeste giveaway-bil, vi har haft på kanalen. Det siger jeg hver år, men jeg tror bare, det er fordi, at vi opgraderer hele tiden. Vi hopper fra Corvette'en over i Peugeot'en, fordi at vi skal... Hvad siger du? Ej, der er ikke sædevarme i. Vi skal ud og lege i Peugeot 206'eren. Der er jo masser af sne, og jeg tænker, at vi skal... Nej, skal jeg stå ude på at filme? Ja, du skal stå ude på at filme, og jeg bare ligger og drifter rundt i den. Jeg har strømmen i bukserne. Åh, nej. Ej, vi gør det bare lige hurtigt, skat. Det er den eneste bil, vi har hjemme på. Døren virker faktisk. Ja. Du sagde, at der ikke var sædevarme. Jeg troede ikke, der var sædevarme i. Det er der. Der er sædevarme i. Det er faktisk ret sindssygt. Alle de ekstra udstyr. Vi har aldrig haft en giveaway-bil med sædevarme. Har vi ikke? Nej. Det er den første på så kanalen. Så skal folk virkelig at tage det i sig med alle mulige lort. Ja, altså hallo. Igen, jeg holder fast i det. Det her det bliver den fedeste giveaway-bil til dato. Jeg skulle lige sige, at det er en anden en, der er ude at lege nu. Eller? Det kunne det godt have været. Malinko. Det er en håndbomse her. Nej, altså. Nej, jeg skal. Alle burde faktisk tage på glatbane med deres egen bil, for at se, hvordan det reagerer. Ærligt, ikke? Det er faktisk sådan en ting, der er sindssygt godt, det her jo. Fordi man lærer bilen at kende. Jamen, og sig selv, hvordan man reagerer. Ja, præcis. Så det er jo faktisk sådan noget her, det er jo faktisk kun godt, ligesom lige at komme ud og prøve at mærke, hvordan en bil reagerer, ja, hvis den skrider ud og så videre. Og så er det også lidt sjovt, altså lige at smide rundt så. Men man skal ikke gøre det på offentlig vej, det er jo kun fordi, det er en lukket plads. Ja, ja, lige præcis. Det er sjovt, at vi får lidt fart på. Sådan noget her. Ej, skat, jeg er ikke så god til det. Skat. Fået sådan en åndssvag idé. Brian er syg. Jeg er meget syg, og jeg skal ind i bad igen, fordi jeg fryser så meget. Det gør jeg selvfølgelig. Jeg kan mærke, at jeg har feber. Når jeg er syg. Hvad er det, vi skal? Når jeg er syg, ja, så har jeg det, så kan jeg godt lide at spise ingefær, fordi jeg føler, at ingefær gør mig rask. Altså, ingefær, det
Det hjælper. Ingefær er mega sund. Og jeg ved ikke, hvad det ligner, det der. Jeg ved, jeg ikke får Brian til. Det er æblejuice. Nå, det er æblejuice. Nej. Nå. Jeg skulle bare tænke på det. Okay. Jeg får ikke Brian til at tygge på ingefær, fordi ingefær er mega stærk. Så vi skal, drikke sådan en her, for at blive raske. Okay. Og jeg drikker det for ikke at blive sygt. Okay. Det er mega stærkt. Du prøver at lugte det bare. Det er mega stærkt. Jeg har lige taget noget cola, så jeg lige kan spille efter. Det er, skal vi knække den i to, eller hvad siger du? Ja, det plejer jeg. Okay, er du klar? Det er mega stærkt, ja. Ej, jeg tør ikke. Det skal bare ned. Mega stærkt. Det brænder helt ørerne. Og det er ikke chili stærkt, det er bare stærkt. Men ingefær er bare... Ingefær er bare mega godt for dig, som svaret. Jeg plejer at tygge på det. Jeg håber, jeg bliver rask af det her. Hvor er du sej, skat. Jeg troede ikke, du ville gøre det. Ej, det brænder helt ud i øvrigt. De her daily vlogs, de stopper nu. Jeg kan ikke mere. Ej, hvor er det klamt. Jeg tror rigtig mange har bemærket, at jeg har i den sidste stykke tid været inde på tankstationer og købt mad. Fordi at det simpelthen har været så presset her i december måned, så at det er bare rigtig tit, hvor at det simpelthen lige er blevet noget hurtig mad fra tankstationen af. Jeg ville lyve, hvis ikke jeg sagde, at vi havde også været inde på en eller vi har været inde på en tankstation i dag også og fået noget mad. Vi var lige at få en... Hvad var det egentlig, vi fik? Jeg fik en burger. En okseburger. Og du fik en pizza slice. Vi kan ikke have madpakker. Hvad? Vi kan ikke have madpakker. Ja, det burde vi. Nej, men det kan vi ikke. Vi kan lige kold mad. Jeg kan godt lide kold mad. Varm mad, der er kold. Nej, det gider jeg ikke. Altså, varm mad skal være varm. Det tror jeg altså også rigtig mange, der sidder og ser med dig, de vil give mig ret i. Mega nice. Nej, lasagne skal være varm. Det er det, jeg siger. Varm mad skal være varm. Du kan ikke tage en burger og så spise den dagen efter, hvor den er kold, eller spaghetti kødsovs, eller lasagne. I dag der stod du også og spiste frikadeller, der var kolde. Ad. Klokken den er 10 minutter i 10, og jeg er altså lige begyndt at lave aftensmad. Og vi skal have frikadeller. Ja, igen i dag. Frikadeller, ris og brun sovs. Lige inden vi slutter dagens video af, så som jeg snakkede om tidligere i videoen, så har Victoria fra Aros Leasing altså ringet til mig og sagt, at de har en køber til min Super Legera. Jeg har været inde og kigge på nogle Aventador i dag. Det fik jeg nemlig at vide af Victoria, at jeg skulle gå ind og finde et par stykker, som jeg godt kunne tænke mig. Og så vil de simpelthen lige kigge på, om de vil lige regne pris til mig. Vi er tæt på. Det kan være, vi er tæt på i hvert fald. Meget tæt på at komme i den her. Eller i hvert fald en med en til. Du kan ikke sidde inde i den der. Jeg har faktisk... jeg tror faktisk, der er to af dem, jeg har spurgt priser på i dag. To af dem, jeg har kigget på, er ikke den her farve. Nej, og jeg er forelsket i den ene. Du er forelsket i den ene. Den, jeg vil sige, at den vil også passe godt på kanalen. Og skulle vi lige give et lille sneak peek til folk, så de lige kan se den? Nej. Bare lille? Nej, ikke. Skal vi ikke give et sneak peek? Nej. Overhovedet ikke? Vi kan se noget på lørdag. Nej, søndag. Hvorfor? Fordi der kan vi give et sneak peek, fordi der ved vi nok lidt mere. Nej. Så de må ikke få sneak peek? Nej. Så alle, der sidder derude, I må takke Lærke for, at I ikke får sneak peek. På én betingelse. Hvad er det? At jeg må sætte de her t-shirts ned til 20%. Dem der? Ej, det er sgu for meget. Hvis du sætter ned til 20%, så... Ej, fandme, det er sæt med meget skat. 20%. Har du mange på lær? Så hvis vi sætter dem på 20%, så skal folk gå ind og købe dem, når de ser det her. Skal vi prøve? Okay. Okay, jeg kommer lige om til dig. 20% på BF Lifestyle t-shirts. Kun de tre der. Og kun dem, vi har på lager lige nu. Okay, det er en aftale. Det gør vi. 20% på dem. Jeg har nemlig fundet en, hvor der faktisk er carbon på. Sådan en lille carbonpak. No. Så det er ret nice. Jeg har kigget på den her. Boom. Men der er carbon. Nu skal vi lige prøve at se, om jeg kan finde det. Der er carbon der og der. Og ja, der her kan du også se det. Prøv at gå tættere på her. Jeg kan se det. Det er carbon. Så er der carbon herinde i midterkonsollen. Det er også ren kulfiber. Carbon spejl. Kommer vist også et billede af. Der, se. Carbon spejl. Hvilket også ret nice. Dem der er på motion, det er også carbon. Og dem her. Det vil sige, der, det er også carbon. Så der er faktisk en halvstor carbon pakke på den her. Ej, der er sgu da også carbon der. Ej, hvor nice.
Skat, den er faktisk en del carbon, den her. Prøv at se indeni også. Der er også carbon. Så jeg tror faktisk, den her, ikke, og den hælder jeg lidt til. Og dørene, se. Nej, det er ris. Der er også carbon i dørene. Ej, der er en, ej, det kan poleres væk. Men der er carbon, carbon og carbon, carbon, carbon. Ikke? Carbon, carbon, carbon. Og så er der et Lamborghini cover med til os. Så den her, du ved, den er sådan, den er rimelig nice. Den her, den er meget, meget vild. Den er fed. Den der. Boom. Ej, man får slet ikke farven med. Nej, altså kameraet retfærdiggør bare ikke på nogen måde. Ej, den er bare sådan, den er sådan lidt lilla i det. Den er lilla, faktisk. Der står farven af lilla. Men prøv at se alt det carbon der på. Altså, der er voldhamrende meget carbon på den her. Den der. Altså, den er se. Sådan lidt mere, den er sådan blå lilla, synes jeg. Jamen, det er den. Prøv at se, der er carbon, forced carbon der. Mm. Der er carbon der. Der er carbon sidesplitter. Der er carbon vents. Der er carbon hexboil. Der er carbon... carbon. Der er carbon overalt. Jeg synes bare, den er sænket også. Der er en kabin undervogn på. Så der er virkelig op for mange penge. Prøv at se hele diffuseren bag på carbon. Der er en hexboil på i carbon. Altså den er YouTube worth the... Prøv at se den indeni. Ja. Hvor? Der er så ikke carbon indeni. Nej, men prøv at se sæderne og sådan noget. Den er simpelthen så stilet. Ja, den er ret nice. Den er mega. Men indeni kunne vi godt få lavet en masse carbon. Carbon. Altså der er carbon overalt. Så er der også specielt at fælge til den. Men den vil jeg så af, fordi den bryder jeg mig ikke om. Jeg vil have nogle andre fælge på. Ligner en blomst. Men prøv at se fronten. Carbon. Den er fed. Jeg overvejer lidt, om vi skal så kigge på den her. Altså, de har noget andet sjovt, du gerne vil se. De har en anden Hurricane. Mm. Som er, skal vi lige hurtigt vise den også? Prøv lige at tjekke. Den er billigere, den her, end Aventador. Men det er ikke den, du vil have. Det er ikke den, jeg vil have. Men prøv lige at overveje. Eller jo, du gad ikke, Liberty Walk. Liberty Walk Hurricane. Det er så ret sindssygt. Det er jo lige før, jeg faktisk ville sige, at det er jo lige før, jeg skulle hoppe over i den her i stedet for Aventador. Men det gør jeg ikke, fordi Aventador er den ultimative drøm. Fuck, den er fed. Og sindssygt, den er fed. Så det er faktisk sådan ret der. Det minder lidt om det, du har nu. Det siger, hvis det kan være, hvis jeg skal over kigge på Aventador, så ender jeg med at tage den der med hjem i stedet for. Nej, stop. Ja, det... Så mange penge har vi slet ikke. Havde jeg penge nok, ikke, så havde jeg købt Aventador over den her. Også fordi de to biler, ikke også, det er jo totalt YouTube, altså, de er totalt meget YouTube-godkendt, dem der. Altså, de biler lige til YouTube. Men det er i hvert fald det er de to af de Aventador, jeg har kigget på. Den orange med masser af carbon, og så har jeg kigget på den, der står i Sverige, som er folieret lilla. Den er grå indenunder folien, med carbon på for 250-300.000, hvis det overhovedet kan gøre det. Der er sindssygt meget carbon på. Men den er lidt mere overkill. Den er lidt mere sådan... Den er sgu lidt mere gejler Lamborghini, end den anden, hvor den er lidt mere stilet måske. Så. Men jeg synes, det kunne være sjovt ud at prøve at kigge på begge to, og så ser jeg, hvad fanden man sådan hælder mest til. Men det er i hvert fald to af dem, jeg kigger på, og jeg tror, er det fire, jeg kigger på, skat? Fire eller fem? Tror jeg, kigger på. Jeg har også kigget på mange, som du ikke har råd. Jeg har også kigget på mange, der ikke har råd til jer, hvor prisen er for høj. Ja. Men jeg tror, jeg kigger på fire eller fem, jeg har sendt til Victoria, som vi skal have en pris på. Jeg synes stadig, det er sindssygt, at de allerede har fundet en køber til min Super Gamer. Og da jeg så Super Gamer dag, så gjorde det lidt ondt at tænke på, at det kan være sådan et, det kan være, at vi snart skal sige farvel til den. Ej, jeg skal nok få en sidste køretur. Tro mig, jeg kører den. Ej, jeg kører den herfra og op til Argos. Den skal ikke transporteres, jeg skal køre den derop så. Sidste køretur, the last ride, det skal vi have en YouTube-video med. Jeg bliver nødt til at have en sidste tur i Super Gamer i hvert fald, hvis det er, at vi sælger den. Så, men jeg synes sgu, det er imponerende at tænke på, at de allerede har fundet en køber til den bil her. De gør sgu noget rigtigt dope. Jeg vil slutte dagens video af her, og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Og så vil jeg selvfølgelig ind og købe BF T-shirts. 20% det er Lærkes skyld, og det er begrænset antal. 20% og ja, begrænset størrelser og så videre og så videre. Ja, i hvert fald. Hvornår kommer den derud? Det ved jeg ikke. Fordi jeg vil sige søndag. Til og med mandag. Ja, ja. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvor vi er her videomæssigt, fordi vi er kommet en eller to dage bag. Nej, vi er kommet en dag bagud, tror jeg. På grund af fyrværkerireklamen, den kom ud, så var der lige en dag, vi lige var nødt til at skip, hvis det giver mening. Nå, i hvert fald... Ja, det er jo. Jeg vil slutte dagens video af her, og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du endnu en gang, eller I endnu en gang har set med, og så er der ikke andet at sige end live your dreams.